emotioner. Så betragtning af, at det er hans allerførste gang, han har dobbelt, så synes jeg, han har klaret det ekstremt godt. Det ville jo have været perfekt, hvis det var, at vi skulle have sunget en Disney-duet. Men det skal vi ikke. Time of my life. Da Thomas han kommer og fortæller mig, at han er syg,